Du skal lige på, så er vi på. Ja, men tak fordi I vil kigge forbi hernede og den anden ende af, biblioteket eller det gamle kulturhus. Allerførst, så vil vi gerne sige tak til alle de mennesker og vælgere, som har stået op omkring os. Det har været en rigtig lang valgkamp, og sådan er det jo nogle gange med resultaterne. De lever ikke op til de forhåbninger og drømme, vi havde. Vi havde en strategi om, at vi skulle flytte et mandat, og det var lige nøjagtigt det, der ikke lykkedes. Vi blev for lidt siden, eller for en halv times tid siden, inviteret ned til et møde. Og det, vi måske synes er lidt ærgerligt, det er, at hele den diskussion, der har været i valgkampen omkring brobygning og så videre, den savnede vi nok. Blev inviteret ind til en situation, hvor der var lavet en aftale og fik vide, at man gerne vil diskutere med os efterfølgende om mulighederne for at folde det ud. Men man må også sige, at vi synes, det er ærgerligt, at man ikke har brugt den mulighed, der var for fra starten af at sætte sig ned og lave en brobygning på det. Det har været et gennemgående ord i hele valgkampen med brobygning henover og brede konstitueringer. Vi synes måske nok, at det vi oplever lige nu, det er ikke en brobygning. Det er et, sådan som vi oplevede det, et A- og et B-hold. Hvem vil du sige noget? Jo, altså vi manglede simpelthen at få at vide, hvilke fundament det her eventuelt fremtidige samarbejde skulle bygges på. Det er jo lidt ærgerligt, når vi snakker brobygninger, at vi ikke engang kan få at vide, hvor broen skal stå og hvilke fundament den skal bygges på. Det er jo sådan lidt, vi kan vide, at vi kunne afvente indtil de var blevet enige, og det lød som om det eneste, de var enige om, det var, at Erik skulle være borgmester, og Kleinsmith skulle være viceborgmester, og så måtte vi jo se, hvad der kunne blive til os andre. I hvert fald så har vi selvfølgelig sagt ja til at tage de møder. Det skal der ikke være nogen tvivl om. Når man bliver inviteret til et møde, så skal man altid komme. Men vi synes måske nok, det var ærgerligt, at man ikke ligesom prøvede på at udnytte den helt konkrete mulighed, der var for at sætte sig ned sådan helt åbent og så diskutere det igennem. Og vi anerkender selvfølgelig, og vi ønsker også tillykke til Erik Lauritzen og Socialdemokratiet. De har virkelig fået et meget, meget flot valg, et meget solidt valg, og vi er i hvert fald blevet færre partier i det nye byråd. Det kan vi i hvert fald konstatere med det resultat, der her ligger i dag. Men han har virkelig fået et flot valg, og det må man jo sige tillykke. Og det er klart, at med sådan en stor opbakning, så er det også forståeligt, at han gerne vil sætte sig i førersædet. Der vi jo måske havde håbet noget mere brobygning, det var måske fra Slesvigsk Parti og fra Stefan Kleinsmith, at han ligesom havde givet den en større chance i forhold til de udmeldinger, der har været i valgkampen, om at være den store brobygger. Fordi det var meget hurtigt, at man ligesom satte sig ned, og hvis man kan bruge det udtryk, lukkede den her konstituering, fordi man prøvede ikke ligesom at afsøge mulighederne. Der er også et andet parti, nemlig Fælleslisten, som jo trods alt også sad på et afgørende mandat, og man afprøvede ikke ligesom at få hele den her konstellation, om den kunne flyve på en anden måde. Og ja. Det var det. Så første gang, I overhovedet snakkede sammen, det var, da I gik ind i samme flok? Vi gik ind cirka 5 minutter før, man gik ud og fortalte jer, at nu havde man konstitueret. Og så fik vi at vide, at nu havde man gjort det, og man gerne ville lægge op til en yderligere drøftelse og mulighed for at kunne folde det ud. Og vi spurgte vel meget konkret til, hvad havde man forestillet sig, og det var meget lidt. Det var meget tyndt. Det var meget tyndt, ja. Så har vi ikke sagt for meget. Nej. Men vi fik da lov til at gå ud af døren, inden vi kom ud og fortalte om konstitueringen. Ja. Vi blev også tilbudt at bruge baggangen. Ja. Så i virkeligheden, så er det sådan lidt ja. Og man kan godt spørge sig selv, om det er fordi, at der var et behov for, at man ville fortælle fra et af partierne, at man virkelig ville det her bredt. Og hvis man så havde ment det, så havde man måske givet sig selv lidt mere tid til at afsøge den mulighed for at gøre det bredt. Der blev lukket døre meget hurtigt i det her forløb, og det er selvfølgelig fair, sådan er det. Men hvis historiefortællingen efterfølgende skal være, at det blev lavet, eller forsøgt lavet meget bredt, så er det sådan ligesom det er i anden runde. Det så. Og vi møder selvfølgelig op til de forhandlinger,
og så ser vi, om vi får tilbudt noget, eller om det er en søjteforhandling, eller det er en reel forhandling. Det er klart, det gør vi, og det gør vi selvfølgelig med åben sind og med mod på det, men den oplevelse, vi havde, det var ikke sådan en, der hedder... Nej, det var ikke en afsøgning af det brede samarbejde, det var det ikke. Men hvad ville det skulle til for, at I ville kunne tilslutte jer en konstituering? Må jeg ikke godt lige sige, hvis man laver en meget bred konstituering, så sætter man sig jo ombord og starter helt forfra og snakker om tingene. Så sætter man sig ikke først et flertal og inviterer et mindretal ind. Vil I være med, eller vil I ikke være med? Det er jo ikke at lave et bredt samarbejde. Så det er processen, I anfægter. Ja, men vi har jo virkeligheden, når vi har haft hele den her valgkamp, og vi har haft den her diskussion om brobygning og alle de ting, så havde vi jo måske også, og vi har jo på flere valgmøder virkelig lagt op til, at vi meget gerne vil det brede, og det er klart også, at den, der har initiativ til den brede, det er den, der har 16 mandater, kan man sige. Og der har vi nok haft den her oplevelse nu, at det kom ligesom lidt i anden runde, og det er selvfølgelig meget spændende nu, om der så også kommer noget reelt på bordet, når vi sidder og snakker, eller om det er en pseudoproces, der skal ligesom legitimere, at det, man nu har været ude at sige, at det passer ind i en eller anden historiefortælling. Og det synes jeg, det er meget vigtigt, at vi får ligesom foldet rigtigt ud. I skal...